Faktisk er det sådan, at enhver dansker, der kan stemme til et valg, også selv har chancen for at komme i Folketinget. Det kan ske på 3 måder. Første mulighed er, at man danner sit eget parti. For at stille op til Folketinget skal man have næsten 20.000 personer til at skrive under på, at de synes, at ens parti gerne må opstille til næste folketingsvalg. Hvad er der i dem? Der er en masse af underskrifter, 19.507 underskrifter. Disse underskrifter skal afleveres til Indenrigsministeriet, hvor hver enkelt underskrift bliver tjekket og godkendt. For at komme i Folketinget skal ens parti have mindst 2% af stemmerne til valget. Så kommer man ind med 4 mandater, det vil sige 4 medlemmer af Folketinget. En anden mulighed er mere enkel og nemmere. Man opstiller for et af de partier, som man er enig med, og som allerede er i Folketinget. Den tredje måde er enkel, men næsten umulig. Den kræver, at man får omkring 20.000 stemmer i en enkelt valgkreds. Så har man en chance for at tage et kredsmandat og komme i Folketinget som løsgænger, altså uden et parti i ryggen. Men det er meget svært. Faktisk er der kun én person, som det lykkes for i de sidste 50 år, og det var i 1994. Men udover at komme i Folketinget, er der også andre måder, man kan deltage i den politiske debat i samfundet. Man kan både forsøge at blive valgt til Europaparlamentet og stille op til regions- og kommunevalg. Det første, EU, kræver et stort parti i ryggen. Det andet, de lokale valg, er noget nemmere. Her kan få 100 stemmer sikre en plads i en kommunalbestyrelse. Der er også den mulighed at være aktiv i en af de mange foreninger i Danmark. Flere af dem kommer jævnligt her på Christiansborg for at påvirke politikerne i en bestemt retning. Og så kan man starte i en politisk ungdomsbevægelse. Det er faktisk sådan, at mange af Folketingets politikere er begyndt.